Vi befinder os i Vindblæs, en lille landsby, der ligger i den nordlige del af Vesthimmerlands Kommune. 7 kilometer fra Løgstør og ganske få kilometer fra Limfjorden. I Vindblæs har man en gammel vindmølle, som ganske vist ikke har været i drift de sidste 50 år, men som har betjent borgerne i 90 år, inden den blev taget ud af drift. Det vil sige, at den er opført og bygget i slutningen af 1800-tallet, nærmere betegnet i 1873-74. Møllen er en hollandsk mølle, og som navnet antyder, så er det efter inspiration og teknik fra Holland. Det er sådan, kan vi huske fra vores historietimer, at en dansk konge på et tidspunkt inviterede nogle hollænder til Amager for, at man skulle have lært danskerne at dyrke grøntsager. Men de samme hollænder havde altså andre ting med sig. De havde nogle traditioner og noget teknik med sig hjemmefra i deres erindring. Og når de kiggede på de møller, der var i drift i Danmark på det tidspunkt, så kunne de se, at de var altså gammeldags, og de var ikke særlig effektive, og de var dyre. De tænkte på, at i Holland havde man en anden type, og det er lige præcis den type, som vi har her i Vindblæs. Det er som sagt en hollandertype, og det vil sige, at toppen og hatten, den drejer man uafhængig af selve huset, eller kroppen, som man kalder det. Og nedenunder i møllehuset, der kunne man så have kværner stående og alt det andet udstyr, man skulle have. Møllen er beklædt med træspån, og hvis man tæller efter, så skulle det efter sigende være ca. 8.000 træspån, som er sat på kroppen. Det svarer til den oprindelige beklædning, som også var træspån. Hatten er løgformet og beklædt med tagpap. Den har også oprindeligt været beklædt med træspåne, men i de sidste mange år, der har den altså været beklædt med tagpap. Indvendigt så fremstår møllen helt autentisk, og det vil sige, at den står ligesom da mølleren han lukkede og slukkede for 50 år siden. Årsagen til, at møllen står så flot, som den gør i dag, det er, at nogle lokale folk for 35 år siden cirka, sagde til sig selv, at den mølle, der nu står der på toppen i Vindblæs og forfalder, det kan vi ikke have. Det må vi gøre noget ved. Så de gik sammen og skaffede penge, og de lagde tusindvis af timer i at få den restaureret. I dag vil vi kalde sådan en slags mennesker, dem vil vi kalde ildsjæle, fordi de kæmpede for en sag, og de tog en tørn, og da de var færdige med restaureringsarbejdet, så står den, som den står i dag. Flot restaureret. Den dag i dag er der stadigvæk brug for, at nogen plejer og passer den gamle mølle. Den store opgave, den ligger i hænderne på en forening, kaldet Møllens Venner. Men selvom det er en forening, og jo i princippet en privat mølle, så er den altid åben for folk, der vil komme og se den. Der er åben døgnet rundt, og der er åben året rundt. Så når du er kommet forbi, så kig ind, gå ind for i møllen, kravl til tops, ny udsigten over det himmelandske landskab, og studere alle detaljerne, hvis du har lyst til det. Entréen er gratis, så velkommen på alle tidspunkter af året.